Øj, der er noget påskæg, Amalie. Ej, Sofia, du skal lige spise noget påskæg fast. Du må ikke bare knalde ned i bordet. Kan du ikke spise lidt af det? Er der, må jeg prøve at se, Amalie, hvad der er nede i? Ej, der er en ting nede i påskægget. Så var det ikke papir det hele, selvom der var meget papir på, hva'? Det er altid dejligt at få påskæg på forskud, ikke? Var det en hård gåtur ned til Kiwi? Mm. Var det hårdt at gå så langt? Mm. Nå, jeg synes, du var dygtig. Øj, godt påskæg. Ej, jeg kan se, der er noget nede i. Det er spændende. Hvor langt er du nået, Sofia? Bælge. Må jeg se? Der er også noget nede i dit æg. Ikke? Der er også noget nede i Sofias æg.